don't seem to know how to. Det var sgu fandme rigtig værst. Det værste var så, at din...
Yeah.
Personally, yeah, if not, we're monitoring that. Sleep. Yeah. Thank you.
La deuxième à gauche. Bon, c'est pas loin. Okay.
rentals. Toget til Esbjerg klokken 16:29 kører fra Sporsø om cirka 7 minutter. The 4:20.